Det er jo en... Det er noget med en fisk. Nej. Vi er ude i noget med nogle tøjdyr. Ja, det er godt, det var sådan et univers der. Et tøjdyr. Har den store ører, eller? Den har store ører. Det kunne være en... Det er et univers med levende tøjdyr. En masse levende tøjdyr. Er det i nullerne eller før nullerne? Det er før nullerne. Før nullerne. Det er Rasmus Tagmus. Nej. Hans bedste ven hedder Peter. Peter. Det ligner... Altså umuskendeligt, altså det ligner en mus. Er det en mus? Ikke en mus. Den siger nærmere øf. En gris altså. Ja. En gris og den bedste ven hedder Peter. Ja. En gris og en dreng, der hedder Peter. Nej, ikke en dreng. En ven. Ja. Han er ikke muslim, ham vennen, vel? Nej, fordi muslim. så havde jeg jo slet ikke turde tegne noget. Nej, det er rigtigt. Ja, nå ja. Har vi... Hvad er det for et univers, det der? Er det noget, der er i fjernsynet? Ja, det er jo oprindeligt en gammel børnebog, men så overtog Disney det ligesom. Disney har overtaget den. Hvad hedder hans bedste ven? Winnie på engelsk. Winnie the Pooh! Ja, så er det bare... Så er det Gæsling! Ja, det er! Okay, nu får vi der. Det var tæt på at være meget god. Nej, Melle. Må jeg spise den? Den her er så svær, den her. Den kan jeg altså ikke se er noget som helst. Det tager ind til Amanda. Det er altså ikke alle, der er sådan lige gode. Nej, jeg er ikke. Det er godt heller ikke. Du vil ikke have den? Men da. Hvad er det så lige spillet popcorn?